Goddag. Vi har lidt tøj, vi skal kigge på her. Vi har en trøje, vi har et par bukser, vi har en jakke. Kort fortalt, vi skal sådan nogle ting. Vi starter med en long sleeve fra LeFix. Den har stadig tags på, og den er kun lige prøvet på. Det er en størrelse large, og har en ny pris på 300 kroner. Og jeg har en bind på 200. Den har nogle rigtig lækre detaljer hernede i armen. I rød, blå og hvid. Så går vi videre. Så har vi sådan en fræk sag her. Det er et par track pants. Også for LeFix. Det er størrelse large. Ny pris 700 kroner. Og så har jeg en bind på 500 kroner. Den har hernede af siden en hvid stribe. Og så har den lomme med en lille rød detalje på. Og så er der en lynlås i. Vi hopper videre til jakken. Det er LeFix Bicycle Jacket. Og det her, det er farven silver. Jeg kan rigtig godt lide farven, den er rigtig lækker. Det er den har sådan en vandtæt lynlås. Og størrelsen, det er large. Og den er prisen, den er på 900. Og jeg har en bind på 700. Stoffet, det er sådan lidt elastisk, hvilket jeg synes er rigtig lækkert. Den sidder rigtig godt. Og den har 2 lommer hernede. Og der er ingen lynlås i. Så er du interesseret, så giv et på Dude.